Esbjerg FB grundlagt i 1924, 5 danske mesterskaber, 3 pokaltitler, har spillet i ligaen i mange år, men nu krasser krisen. Næst sidst i ligaen, og blot en sejr tæller i dag, ellers er nedrykningen til Danmarks tredje bedste række en realitet efter 32 år i de to bedste rækker. Velkommen til Drama i Nordic Bet Liga. Som I så i introen, velkommen til videoen her fra Esbjerg. Som jeg også siger, Esbjerg har kniven for struben, og det har de virkelig. Så det bliver sgu spændende at se, om de kan hive sejren hjem i dag. Men ja, jeg er lige gået fra banegården, og jeg skal ind og se kampen med en kammerat, men han vil gerne være anonym og ikke filme, så det undlader jeg ham selvfølgelig for. Men ja, 3 timer til kampstart, og så det vil være fuldstændig sindssygt, hvis Esbjerg rykker ned, men vi er klar til kampen, ikke så længe. Så er vi ude foran Blue Water Arena. Klar til kamp. 3 kvarter cirka til, at vi går i gang med kampen. Så kom vi ind på stadion. Det er fandme nogle gode pladser. Det må man kraftedeme give den. Så kommer fra Amager-spillerne på banen. Flot i gang. Esbjerg FB mod Fremad Amager, og det kræver en sejr til Esbjerg, hvis de skal holde liv i håbet om overlevelse. Kæmpe fejl af Fremad Amagers målmand. Det var lige ved at koste efter 1 minut. Fandme vanvittigt det der. God start for Esbjerg. Jonas Bak i FB efter 6,5 minut. Og der... Fint nok udstød her. Første chance til Fremad Amager efter 8,5 minut. Så ikke lige hvem det var, der fik sparket til den, men god mulighed der var. Springer lige så foran 1-0. Efter 8 minutter. Og det betyder lige nu, at Esbjerg er 3 point efter Fremad Amager i tabellen, hvis det her det står ved magt. Så skal vi lige snakke sammen med i Fremad Amager. 1-0 til Esbjerg. Og det passer meget godt. Jo, hvis kloen er nede i hjørnet. Og Harbo, ultras. Er det Esbjerg FB, jeg får en vind nu? Spillet et kvarter. 1-0 til Esbjerg. Og stemningen er meget god her på stadion. De hardcore Esbjerg fans nede i hjørnet. 2-0 til Esbjerg. Der er uniske tænder
Fremad Amager, det her. Der er ikke engang spillet 20 minutter, og de er bagud 2-0. Og prøv at se, hvor meget det betyder for de fans, der er nede. Det er vanvittigt vigtigt for Esbjerg. Og nu skal der altså krisemøde i Amager. Uha. Esbjerg på 2-0. Hvad skal nu gøre fra Amager? Det er bare lige nu. Ja, fra Amager med en chance allerede angrebet efter scoringen til 2-0 for Esbjerg. Der er gang i den kamp her. Så var det Esbjerg med chance 30 sekunder efter Amagers chance. Der er liv i kampen, der er masser af chance. Hjørnespark til Esbjerg her, halvvejs gennem første halvleg. De presser virkelig på. Det kunne sagtens være blevet 3-4-0 allerede. De spiller fremragende fodbold i dag. Det er godt at se hjørnespark ind her. Og Convoy. Og skyde. Spiller en halv time indlæg her for Michael Lum. Og hvad er stor chance. Hvor er det ved at blive til en halv time. Spiller 2-0 til Esbjerg, som I kan se op på måltavlen. Nyt hjørnespark til Fremad Amager. Den er altså virkelig at presse på nu her. Chance ud for feltet. Og straffe. Straffe til Fremad Amager. Esbjerg-spillerne mener ikke, der er straffe. Hånden er ind til kroppen. Straffespark flottet til Fremad Amager. Fremad Amager på tavlen. Vi jubel over for de medrejsende Fremad Amager fans. Spændingen genetableret her efter lidt over en halv time. Fremad Amager reduceret til 1-2. Lad os stå kvist. Så er det trods kamp. Det er græsk superbrødning. Eller, det er ikke helt, men utilfredshed med. 7,5 minutter til pause. Frispark her, en god mulighed. Det var elendigt sparket, det der. Slutfold på første halvleg. 2-1-føring til Esbjerg FB mod Fremad Amager. Yes, som sagt, 2-1-føring til Esbjerg mod Fremad Amager. Vi har en kvarters pause, men vi er gået i gang. Nye over for Resten her, 2-0. Horsens fører 1-0 ud over Nykøbing og 1-1 mellem FC Helsingør og Lyngby. Så spiller kommer på banen her til anden halvleg, så Esbjerg får en 2-1. Og lige nu er spillingen stadig intakt om at få Esbjerg til at undgå at rykke ned i anden division. Så er det på sat gang i anden halvleg. 2-1-føring som sagt til Esbjerg mod Fremad Amager her i den her vanvittige hyslige nedrykningskamp. Esbjerg. Godt for start i anden halvleg igen efter lidt over et minut. Første chance. Og 2-1 stadigvæk. Ind ad siden af stolpen for Esbjerg. Med en redning også fra keeperen anden. De holder pres her også Esbjerg. Og det bliver mod hjørnspark. Spillet en time. 2-1 stadigvæk til Esbjerg. Gang hjem. Stadigvæk ned i Nordvestkåben. De giver den sgu gas hele kampen hjem. Fremad Amager har udlignet til 2-2. Nej. Katastrofen under opsejling i Esbjerg. Og de ved godt, at det skal en sejr til for Esbjerg. Ellers rykker de ned. Hvis de taber kampen, så er de definitivt ude af ligaen. Og prøv at høre, fansene. Nu giver det alt, hvad de kan herinde. 2-2. Esbjergs Kevin Convoy har fået direkte rødt kort. Nej. Okay, det var da ikke lige, det havde jeg ikke lige regnet med. Og total utilfredshed af det. Halvvejs igennem anden halvleg lige efter det røde kort, og Fremad Amager får et hjørnespark her.
det begynder at brede sig nervositet af Esbjerg nu. Så vil Esbjerg fast i gang have noget kort til Fremad Amager og spilleren. Nej, det koger og bobler her i Esbjerg. Hold da kæft. Så står der ind i det røde kort. Han fik sit andet gule kort, og der er med 1-1 på udvisninger. Så er der gang i den nederste Esbjerg fase igen. Så tror de måske lidt på det igen. 10 mod 10 nu med 20 minutter igen. Dramatisk. Lige ind på kæmpeturen. En kæmpe chance til Esbjerg for at bringe sig foran 3-2. Får vi den op på skærmen også. Den skal jeg altså hætte ind. Nej, et kvarter tilbage. Nu er det sparket. Kom her. Jeg spillede godt og vel 80 minutter. Det er ikke lige sikkert, at jeg får det sidste af kampen med, da jeg har to, jeg skal nu. Og den sidste klip her for Blueboard Arena i Esbjerg. Jeg bliver nødt til at smutte nu, hvis jeg skal nå mit tog, men jeg skal nok lige holde jer op på tøjet på, når kampen slutter. Den slutter her om 2,5 minutter. Meister på spil her, Henrik Meister. Han kom fri af Burhane. Det kan være, han kan få afsluttet. Henrik Meister ned. Er Henrik Meister! Det slutter her! Fremad Amager stjæler 3 point i Esbjerg. Og nu er det slut med Esbjerg i Nordic Bet Ligaen. Det er en 18-årig knægt fra Fremad Amager, der får fælleskrammer fra hele holdet. Og de har vendt 2-0 til 2-3. Og så begynder udvandringen på Blue Water Arena. Det her, det var det sidste søm i kisten. Det var det eneste, der ikke måtte ske. De har set nok. Det er kraftedeme løgn. Fremad Amager har lige scoret til 3-2, og det sender altså Esbjerg ud af første division. Slutfløjt. Esbjerg er rykket ud af første division. Fremad Amager, de vinder 3-2. En kæmpe, kæmpe katastrofe for Esbjerg som by, der desværre skal en tur ned i Danmarks tredje bedste række. De andre kampe kan vi også lige få med videre, de vinder 3-1 over Fredericia. Horsens, de vinder 1-0 ud over Nykøbing. Og Lyngby, de vinder 2-1 ud over Helsingør. Det betyder altså, at Horsens og Lyngby næsten er tæt på oprykning. Der er 2 kampe tilbage der. Men ja, som sagt, Esbjerg ude af den bedste danske række, og jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med på dagens video. Jeg ved godt, det er pisse træls, at vi ikke fik målet til 3-2 med for Fremad Amager, og den oplevelse af Esbjerg rykket ned, men jeg skulle nå et med tog, som stadigvæk ikke er helt sikker på endnu. Og jeg er bare lige til nogen, det var ikke fordi, at jeg holder med hverken Esbjerg eller Fremad Amager, men jeg vil gerne ned og se den kamp, men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Skulle lige videoen, så må jeg meget gerne huske at give den et like og subscribe nedenunder. Men ja, vi ses bare igen, når der kommer endnu en video ud. Hej hej.